det er, at vi ønsker ikke at ekspropriere så meget jord, som der skal til. Det er nemlig som at Thisted og Jammerbugt kommuner, der er 18% af det samlede landareal ejet af Naturstyrelsen. Og en meget stor del af det areal er faktisk der, hvor kronen opholder sig, specielt efter. Og her er der så en arealstyret kvote på jorden, som nu skydes 1 per 500 hektar. Men Jægerforbundet har også den holdning, at hvis man lokalt ikke mener, at man har et problem, så skal vi ikke prøve et problem ned i alt for folk. Og derfor har Jægerforbundet gjort, at man kan få ændret placeringen i jagttiden inden for den ramme, der er. Jeg skal nok følge tilbage, for jeg synes desværre ikke, at jeg fik helt klaret John Christensens spørgsmål i formiddag, så jeg skal prøve at se, om jeg kan få udredet lidt mere, i hvert fald Jægerforbundet har tolket ud af forhandlingerne. Men hvis man altså er glad for at have jagttiden på et andet tidspunkt på året, så er det okay for Jægerforbundet. Jægerforbundets overordnede målsætning er, at de fleste